Så er der torsdagstræning med Andreas' nye våben, og der har vi lavet en bane. Det behøver ikke være den samme vej, man løber her. Men der er en person her, man skal enten sparke på og slå på og sørge for at komme væk. Løb herned og få et overblik over, hvad der er. Forskellige ting og sager. Der er en her, hvor man skal slå hernede, så man slår på benene. Dum, skub den ned. Der er en her, slå et par gange på den, og så give den en ordentlig spark med maveregionen på den. Dup, sådan her. Der er noget pinde herovre på, man skal vælte og slå på. Der er den her, man skal vælte og slå på. Der er den her, man skal hoppe over. Så skal man over og slås med Cecilie. Der må man ikke slå på hende, men hun står og giver en tæsk med sådan en der. Alt hvad hun kan. Bang, bang, bang. Man skal løbe rundt om her. Sørg for at få noget overblik. Der kan I se det blå flag dernede. I kan se det røde flag derovre. Det er et overblik, man skal sørge for at have. Løb hen. Hop over den der. Slås med den der. Rend tilbage og lave nogle andre ting. Og rend tilbage og slås med den der. Og så er man færdig. Godt. Vi vil være klar med Andreas. Første runde. Vi skal forestille os, at Andreas er løber, som han altid plejer at være. Og så skal vi, at der er nogen, der står lige lidt foran ham og er i gang med at kæmpe. Så når jeg siger i gang, så går vi i gang. I gang! Andreas har lige været igennem banen en gang som en beginner, og nu prøver vi en gang til. Værsgo, Andreas. Her har vi så Andreas for 3 gang under næsten lige træk. Han har lige haft 2 minutters pause. Så nu tager han lige den her bane her en gang til, for at se om han kan vinde. Og vi sætter i gang. Og ren og skær god træning. Vi har lige nogle små ting, der skal laves. Selvfølgelig, vi har tænkt os at sætte nogle små flag op ved hver med nummer på. Sådan at den her over den her måske nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5, nummer 6, nummer 7, Cecilie, nummer 8 med at løbe rundt. Og så er der en, der sender Andreas ind, og så bliver der råbt. Ude for banen af. Nummer 4! Så går han over og kæmper med nummer 4. Så når han er færdig med at kæmpe med nummer 4, så løber han ud, får et overblik. Og så bliver der råbt nummer 3, måske. Så løber han over til punkt nummer 3, som måske var Cecilie. Og så bliver der råbt 7, som måske var den her nede, hvor man skal vælte den her store træstup her. Og så videre, sådan at han får et overblik over, hvad der er fri. Og så dem, der er fri, det er der, hvor han ser, hvor det er. Jeg tror, det er bare en frem for at træne vores løbere. Plus, at vi skal have folk, dem der vores løbere, de skal have noget konditionstræning med at løbe i deres rustning. Det vil sige, ned på jorden og ligge
op og stå og løbe måske herfra. Skynde sig at spænde derover til. 25 meter, 30 meter, måske løbe en runde rundt om det her. I fuld rundstyng, i fuld fart. Og så stands op, og så lige slås lidt, og så slappe af. Og det skal man ren og skær, fordi at vi skal have den eksplosion, som alle kæmper, eller som alle løbere, de skal have. Andreas, er du klar til Spøttrup? Ja, fucking klar til Spøttrup. Yeah! Så har vi 1 kilometer løb i rustning for løberne. For at de kan både løbe i deres rustning og spurte i det selvfølgelig. Så har vi fundet overblik i trafikken. Ses på Spøttrup! Ses på Spøttrup.